til at trække flere unge? Det skal nok være flere fritidsaktiviteter. Hvad kunne der ske for, at de unge kom mere til? Som unge familie? Som unge familie, jamen det første det er jo, at vi skal bevare vores børnehaver og vores skoler. Altså det er jo lidt vigtigt, at hvis vi har en skole og en børnehave, så er det meget attraktivt at flytte til byen. Også som de gør nede i klubben. Men det er jo ting, det er her, men at vi bliver ved med at bevare det, at det er pigeklubber, hvor man måske kunne lave noget for drenge, som kunne være nogle spændende ting for unge mennesker, som på jeres alder har lyst til at blive i byen. Måske udvide vores klubaftener dernede, så det bliver lidt større, så I bliver i byen og har lyst til at blive her, i stedet for at tage til Sottrup eller sådan noget. Hvad kunne Nybøl gøre for, at der kom flere unge til? Hvad Nybøl kunne gøre? Altså jeg synes jo allerede, at Nybøl gør en masse ting. Vi har en idrætsforening, som gør meget for de unge. Vi har en klub. Jeg tror ikke, det kommer så mange i klubben, så hvis de gjorde lidt mere reklame for klubben, så vil de unge også trække til. Og jo mere snakken går fra den ene unge til den anden unge, så kunne det være, at det ville tiltrække flere. Kunne Nybøl gøre for, at de unge kom mere til? At de unge kom hvad? Kom til Nybøl og var i Nybøl og ville godt være i Nybøl. At de skal blive i Nybøl? Ja. Det ved jeg så ikke. Altså du tænker på, når de er færdige med at gå i skole og så videre? Ja, også de unge familier. Når de unge familier? Sådan i fritiden. Jamen, jeg tror da, at de unge familier egentlig godt vil være her i Nybøl også i deres fritid. Altså jeg synes ikke, det er noget problem, at der er nogen, der flytter hertil. Det synes jeg ikke er noget problem. Men jeg synes, det er fint, at de unge mennesker, når de skal have en uddannelse, flytter til København eller Aarhus, eller hvor de nu flytter hen. Det synes jeg er en rigtig, rigtig god idé. Og så er det måske nogle andre, der kommer hertil. Jeg synes ikke, man skal bo her hele sit liv. Det synes jeg, det synes jeg ikke, man skal. Man skal gerne udvikle sig lidt. Det er jo det, jeg siger til. Jeg håber, at på halvdelen af I kommer til at arbejde i udlandet. Det tror jeg så rigtigt. Det er derfor, I skal være gode til at tale engelsk. Ikke? Ja.